Velkommen til Fritidshjemmet Pomfritten. Fritidshjemmet Pomfritten er en del af den selvejende integrerede børne- og ungeinstitution Rymørksvingens Aktivcenter. Institutionen ligger på Ydre Østerbro i de naturskønne omgivelser tæt op ad Ryvang Naturpark og Mindelunden. Ryrk, som institutionen kaldes i folkemunde, ligger på en stor skøn grund med byggelegeplads, dyrehold og en lang række af unikke og spændende faciliteter, der i den grad lægger op til fantasifuld leg og bevægelse. Men skønt det faktum, at vi har noget ganske unikt at tilbyde, står vi år efter år alligevel over for en helt konkret udfordring: at få udbredt kendskabet til vores dejlige fritidshjem. Der er nemlig forbavsende mange børnefamilier, der hverken ved, hvem vi er eller hvor vi ligger. Vi har derfor valgt at lave denne lille video, der forhåbentlig kan være med til at udbrede kendskabet til den skønne oase i København, vi kender som Ryrk. Så kig med og få selv syn for sagen, når vi byder indenfor i Ryrks fritidshjem Pomfritten. Sammen kunne vi lægge verden ned. Og hele universet med. Vi kunne bygge Babels tårne lige så højt som op til himmelen. Sejle rundt i satellitter ude midt i stjernevrimlen. Som Pegasus og under fremmede stjernetegn. Drikke mælkeblødte susser i tavernerne på Mælkevej. Og mamma mia, Tarzan, mamma mia, oh, mamma mia. Og mamma mia, Tarzan, mamma mia, oh, mamma mia. Sejle sammen ud i evighed. Men vi er slet ikke sammen. Det er det, der er det store problem. Og mamma mia, Tarzan, mamma mia, oh, mamma mia. Og mamma mia, Tarzan, mamma mia, oh,